En gang for længe, længe siden. Længe siden var der en grim mand. Og han sagde, hej frihedsgudinden. Frihedsgudinden sagde, hej, hvad laver du her? Jeg er tv-vært. Hvad laver du her? Ja, det ved jeg faktisk ikke. Så kom der en hund og sagde, hej, mit navn er Johnny. Hvad laver I her? Frihedsgudinden sagde, det ved jeg ikke. Det er mit studie. Det er mit hus, sagde hun så. Så kom der en alien og sagde, flyt jer, for jeg vil invadere jorden. Og så kom der et helt normalt menneske og sagde, hej.